Den næste salat, vi skal lave, er en råkost. Typisk vil en råkost bestå af gulerod, æble, rosiner. Det har jeg valgt at lave lidt om. Først har jeg, og fremmest har jeg valgt at bruge squash. Der skal også være gulerod i. Starter med at rive squashen. Og igen for at tænke i at få brugt grøntsagerne. Rigtig mange putter squashen i en wok. Så hvis du lige har et lille stykke tilbage, så tænk i at putte den ind i råkosten eller for eksempel i en tzatziki. Så skal der nogle gulerødder i. Den river vi også her. Sådan lige ved at være der. Og det næste, vi skal have i den her råkost, det er den her dejlige blomkålslignende grøntsag. Den er sådan set meget smuk, men man kan være lidt i tvivl om, hvordan man skal bruge den. Det gode ved det rent ernæringsmæssigt er, at den er fiberholdig, ligesom blomkålen er. Og så synes jeg faktisk, at den er ret smuk. Man kan vælge bare at plukke de her små, fine tårne af og putte dem i salaten. Man kan også vælge at rive. Ofte kommer jeg blomkål i min egen råkost, men da blomkål var udsolgt, så blev det den her. Det griser lidt, så man så skulle huske at have støvsugeren frem bagefter. Så. Er vi ved at være der. Så kommer det spændende, hvor meget er der. Over på et fad. Og lige vende det rundt. Og lige nu der har du en råkost, hvor der egentlig bare er sådan grove grøntsager, ikke så meget smag. Så jeg vil helt sikkert give den noget sødme i form af lidt pære, danske pære her, som jeg skærer i både. Og pynter henover. Sådan der. Så får den også lige lidt af pomelon, som er en ordentlig basse. Og man skal bare lige lære at håndtere den, så er den slet ikke så besværlig her med at gøre. Skær alt det her skal fra, og det kræver altså en god skarp kniv. Så hvis du ikke har en, så må du ud og købe en, eller ønske dig en. Sådan, så har du det, du skal bruge. Og så skal vi ellers lige have skåret den ud her. Og der brækker jeg bare de her store citrusstykker ud og fjerner lamellerne. Og på den måde, så har du altså det her lækre frugtkød, du skal bruge. Og der brækker jeg lige nogle små dejlige stykker. Sådan her. Og putter ovenpå. Salaten. Da. Sådan. Rups. Det jeg gerne vil putte på nu, det er avocado, som har en dejlig fed smag. En halv avocado, lige trykt ned hen over salaten. Og så slutter vi af med at pynte med lidt friske urter og give den noget olie
og noget eddike. Dylødt, lidt citron, timian for den her. Og så får den noget olivenolie. Sådan der. Ikke spare. Lidt eddike. Sådan der. Noget salt. Og så har du en dejlig lækker råkost, som du kan servere til kyllingebryst. Eller steg. Eller hvad du ellers spiser af protein til.